Det dufter godt der. Der er noget, der dufter godt. Der var en hund i løbet. Det er bare heller ikke helt færdigt. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Jo, jeg ved det. Der er derfor jeg ikke så mere på diske, men det er jo værre med Jamen, vi kommer rundt, men den stod stille 3 minutter. Fordi der var lige på tæver også. Ej, det var ærgerligt med det spring der, så var det gået så godt. Det var da rigtig flot. Hun kom bare... Det går meget stabilt. Ja, flot. Ja, det er flot. Der er en, der er løbet til det. Her, få det! Her! Det gælder også, at de er interesseret i. Her! Du er på sejtiden, tror jeg. Du skal ikke æde det der. Hold da op. Det er en banan. Stop så. Han er aldrig tilbage. Hvorfor skal I to, der blive sure på hinanden? Det er fordi, der var mad midt imellem os. Og det var altså kun et bananskrald. Det er ikke vigtigt, der var mad. Ketchup. Tak for i dag. Ja. Vi ses på onsdag. Det gør vi. Har I løbet dag? I Brasile. Jeg kom i gang til. Hvordan er det godt? Ved du hvad? Ja, vi skubber til en Det gik egentlig fint. Så tog jeg i søndag. Hvad tog jeg flest? Det gik også okay. Ej, hvor godt. Ikke så stærkt. Nej, men altså, det skal jo egentlig også starte helt fra bunden, jo, ikke også? Jo. Jamen, Bailey, han står. Men enten løber ikke ved siden af ham, ellers så, og hvis han løber uden snor, så ligger han så lige bagved, så vil han gå i flok. Ja, fordi jeg sørger mega til Sille med, fordi jeg tror ikke, hun kan holde til at løbe så langt, altså. I forskellige, altså det er også en lille 50 meter. Ja, og alle aldrig løber ret meget. Nej.
Jo, den er lidt skæv. Lidt troldagtig, ikke også? Så lige kom her. Så går jeg nok pudding hen. Duft stand for mig.